Hej, morgen. Det er den 3. januar, og jeg er på vej ud at træne. Jeg vil lige hurtigt snakke omkring noget andet i dag. I går var det vinterbadning. I dag kunne jeg godt tænke mig lige at snakke lidt omkring lys og, og det at komme udenfor i starten af dagen. Så vi mennesker er jo, vi er jo dyr eller væsener af naturen, kan man sige. Og i det der ligger der også, at naturen har ligesom en rytme, og vi har sådan en døgnrytme. Og det er lidt meget her. Vi har en rytme, og vi har brug for en rytme. Den her døgnrytme, på engelsk siger man circadian rhythm. Og noget af det, der som er med til at sætte den her rytme her, det er lyspåvirkning og mørkepåvirkning, for den sags skyld. Og vi lever i et samfund i dag, hvor vi har en masse kunstig lys. Vi har adgang til lys 24/7 på grund af elektricitet og pærer og teknologi. Og det er jo fantastisk. Det giver os en masse muligheder. Men det giver os også nogle problemer. Blandt andet så går det ind og ændrer på den her døgnrytme her. En af de ting, man kan gøre nemt, det er at komme udenfor så hurtigt som muligt, når man står op egentlig. Så man står op, få noget lys tidligt på dagen. Det er med til at fortælle hjernen, fortælle kroppen, at nu er det morgen, og hormonerne skal ligesom følge med på det her. Så om aftenen selvfølgelig, så handler det om at slukke for det kunstige lys. I hvert fald nogle timer, inden man går i seng. Og det kommer der lidt mere om i den her video senere. Men lige nu er jeg på vej til træning. Jeg tænkte, det regner, men lige så godt komme ud og få noget lys. Så selvom det er vinter, så får vi stadigvæk lidt dagslys, og det gør noget godt for os. Okay, så jeg er lige kommet hjem efter træning, og jeg snakkede lidt omkring lys her i morges, eller tidligere. Og tænkte jeg lige vil snakke lidt omkring sådan noget som at spise og morgenmad og sådan noget. Fordi klokken er lige nu 1, og jeg har ikke spist endnu. Jeg har trænet først, og så skal jeg til at spise nu her. Og det, der er delte meninger om, det her med at faste og morgenen, eller slet ikke spise noget om morgenen. Og nogle mener, at morgenmad er det vigtigste måltid på dagen, og andre mener, at det er rigtig, rigtig godt at faste, fra man spiser aftensmad, og så til en gang over middag. Og jeg har mærket på min egen krop, at jeg har det meget, meget bedre, jeg har meget mere energi, når jeg har den her fasteperiode her. Der er en masse andre fordele ved det, som jeg tænker, jeg snakker om i en anden video. Men det, jeg lige vil dele med jer nu her, det er, at det er jo efter nytår, og jeg får rigtig meget glæde af at samle min egen mad. Og nytårsaftens dag var vi ude at samle østers, og der er lige nogen tilbage, og 400 ved at åbne dem nu her. Og det kan måske virke lidt underligt, men nu er klokken jo godt nok 1, og jeg har sådan lidt det her med, at vi har i Danmark har vi sådan, at morgenmad skal helst være, det skal helst være brød eller hvad hedder det, korn eller mælkeprodukter, eller der er sådan en kategori af morgenmadsprodukter, som vi allerhelst spiser. Og det gør, at vi er ret begrænset i de valg, vi kan tage i forhold til morgenmad, mener jeg. Nu østers er måske lidt ekstremt, men jeg har også gjort det her i rigtig mange år, og jeg kan sagtens på at spise kød til morgenmad eller æg til morgenmad eller sild for den sags skyld, hvis man er i Tjekkiet eller Norge eller andet, der er det normalt. Men vi skal østers lige om lidt. Og vi prøver det forskelligt. Vi tager dem rå, nogle af dem, og så prøver vi at gratinere nogle af dem. De skulle efter sigende kunne holde sig en 5-6 dage ude af vandet, så i køleskabet. Hvad siger du, Fie? Jeg siger i køleskabet. I køleskabet. De har stået udenfor, og det er 2 grader udenfor, så det er koldere end køleskabet. De dufter dejligt, så vi får se lige om lidt. Okay, så kommer der lige en life skill her, når man skal åbne sådan en krabat. Det er godt at have en kniv. Så skal man ind og finde. Det er lidt som sådan et puslespil. Ind og finde, hvor kniven den ligesom kan gå ind. Så når den går ind, så kan man ligesom høre, at man kan stikke den hele vejen ind. Så ind over vasken med den.
kniven er inde, når den er inde, giver vi den en lille sådan vrik fra side til side. Bryder ligesom østersen op. Sådan der. Så tager jeg lige toppen af den. Sidder fast på begge sider. Så. Så har vi den her. Så lige dufter til den. Den skal helst ikke dufte noget. Den skal bare dufte af saltvand. Og, eller havvand, ikke? Så frisk. Og hvis den er klar til hesten, så bare på tallerkenen af den. Hvidvindsedike. Så tager man sådan en krabat. Dufter lige til den. Den dufter godt. Lidt eddike på. Og så morgenmad. Det er lækkert. Så er der gratineret østers til det første måltid på dagen. Okay, så det er ved at blive aften her i København. Og som I kan se ude, udenfor, så er det sådan et tusmørke. Så jeg startede dagen med at snakke omkring lys, og hvor vigtigt det er, at vi får noget lys om morgenen. Især noget sollys. Så udenfor og gå en tur. Og mindst lige så vigtigt er det, at vi slukker ned for lyset om aftenen. Så vi har jo den luksus, at vi har adgang til pærer og elektricitet og ubegrænsede mængder af skarp hvidt lys. Og det er selvfølgelig fantastisk, fordi det tillader os, at vi kan læse om aftenen, og vi kan lave mad, og vi kan gøre alle de her ting, som vi nu gør. Men der er også nogle andre ting i det, som måske ikke er så hensigtsmæssigt. Blandt andet så slukker det hvide lys, eller især det blå lys, ned for produktionen af det hormon, der hedder melatonin. Og melatonin er et hormon, der bliver produceret af et andet hormon, der hedder serotonin. Men uden sådan at gå for dybt ind i det, så problemet med, at vi slukker ned for melatoninproduktionen, eller i hvert fald sænker den meget, meget kraftigt, når vi bliver udsat for skarp hvidt lys, som det, jeg har i baggrunden her, om aftenen, det er, at melatonin er meget, meget tæt koblet til vores immunsystem, og det er koblet til vores søvn, og i det hele taget vores døgnrytme. Så hvis det er, at vi sidder på skarpe skærme og fjernsyn om aftenen, og er omgivet af meget, meget skarpe hvide pærer, halogenlamper og alt det her, så går vi glip af rigtig mange gavnlige effekter af det her hormon. Fordi der går nogle timer fra, vi slukker for lyset, til vi faktisk begynder at producere det her hormon. Så en af de ting, man kan gøre, og en af de ting, jeg har gjort herhjemme, det er, at jeg har installeret Philips Hue pærer. Så Philips Hue pærer gør mig i stand til ligesom at kontrollere lyset, og nu har jeg kodet nogen ind på sådan en fjernbetjening her, så hvis jeg trykker på sådan en knap, så får jeg et behageligt rødt lys, og jeg kan så skrue op og ned for lysstyrken på det her. Hvis jeg sætter den sådan her, så bliver det lidt mere gullig eller orange. Så fordelen ved det, det er, at jeg undgår det her hvide lys, og jeg kan stadigvæk se om aftenen. Så det minder lidt mere om at sidde rundt om sådan et bål, som vi måske har gjort i en del flere år, end vi har haft hvidt lys. Vi har kun haft muligheden for pærer og den her type lys i omkring 130 år. Så det er ret kort tid ud fra sådan et udviklingsmæssigt synspunkt, ud fra et evolutionært perspektiv. Hvor ild har vi haft i rigtig, rigtig mange år, så vi er nok bedre adapteret til at kunne leve med de farver om aftenen, trods alt. Så noget rødt lys om aftenen, pærer og Philips Hue, er en god investering, synes jeg. Det er også dyrt, så hvis man leder efter sådan en lidt billigere alternativ, så kan man finde pærer på Amazon, hvor man kan købe enkelt pærer, og så kan man kode dem, eller man kontrollerer dem over sin telefon med Bluetooth. Så der tror jeg, en pære koster omkring 100 kroner. Så det er en anden mulighed. En tredje mulighed, det er at få sådan nogle orange briller, dem kan jeg vise en anden dag, som blokerer en del af det hvide lys. Ikke det hele, så derfor så har jeg installeret dem her, fordi så får man hele pakken, kan man sige. Så får man det røde lys. Så med det, så vil jeg bare sige tak for i dag. Og der kommer flere videoer de næste par dage. Så følg med, subscribe og del gerne. Vi ses til næste video. Tak for i dag.